Hej, jeg hedder Jon Bakke. I dag skal vi kigge på, hvordan vi laver en kæl med to forskellige taghøjder. Jeg har en model af det her. Her har jeg en model, hvor vi kan se, der ligger en kæl herinde i midten. Vi har kippen på den høje bygning herover, og vi har kippen på den lave bygning herover. Der er en toprem begge steder her på den lave og den høje bygning, og der er en fodrem. Så sådan her vil vores opgave nogenlunde komme til at se ud. Det jeg vil fokusere på i dag, det er, hvordan får vi placeret kælen i vores planbillede. Det første vi skal kigge på, det er, at jeg har tegnet noget her på tavlen. Der har jeg tegnet omridset af mit plan. Det vil sige, at jeg har tegnet en stjernelinje og en kiplinje. Så har jeg tegnet en M1-linje, hvor jeg har min stern og min kip her, og jeg har tegnet en M2-linje herover, hvor jeg har min kip og min stern her. Det vi ser herover, der har jeg tegnet hovedgeometrien, altså mit spærreprofil til den høje bygning. Der har jeg brugt min M1-linje som det vandrette mål, og jeg har en MH1-linje som det lodrette mål. Herover har jeg lavet hovedgeometrien til det lave tag. Der har jeg brugt min M2-linje som det vandrette mål, og min MH2-linje som det lodrette mål. Det næste vi skal kigge på, det er, hvordan finder jeg placeringen af min midterlinje på kælen over i mit planbillede. Hvis vi lige kigger på modellen igen. Det der sker, det er, at vi har jo en taghældning herover på det store tag, hvor kiplinjen på det lave tag går over og skærer taghældningen på det store tag. Jeg kunne godt tænke mig at finde, hvor er det punkt helt præcist. Det vil jeg godt vise jer, hvordan man gør. Vi har vores lave bygning herover. Der har jeg en MH2-linje. Den kunne jeg godt tænke mig lige at måle højden på. Så jeg tager her og måler højden. Så sætter jeg højden af på min MH1-linje herover. Og så skriver jeg her K2 for kip nummer 2. Så vil jeg godt have ført en streg igennem det punkt der. Så jeg tager her min rethold, så finder jeg kippen herover, og der hvor jeg har sat kippen af på min MH1-linje, så sætter jeg punkt af, der sidder herover. Det jeg lige kan gøre, det er, at jeg kan lige punktere en linje her, så vi kan se, hvor den kommer fra. Så har jeg simpelthen kørt kiphøjden fra den lave bygning over til skæring på hovedtaget her, den høje bygning. Jeg vil lige lave en pil her. Nu kunne jeg godt tænke mig at få ført det punkt ned på min M1-linje. Så det vil jeg lige gøre. Jeg tager her og vinkler punktet. Der hvor det skærer hovedtaget, slår en streg ned her, og så kan jeg lige stiple en linje her. Og så sætter jeg lige en pil også her. Så har jeg et mål her. Det kalder jeg nu X. Det X-mål vil jeg godt have flyttet over i mit planbillede. Der har jeg lavet sådan en målliste. Jeg har smiskåret i toppen, sådan så jeg kan sætte nogle mål præcist af. Jeg har allerede brugt den for at kunne lave min hovedgeometri. Så jeg finder mit stjernepunkt. Sætter den af over ved stjernen. Kontrollerer lige, at mit kickpunkt også passer. Så sætter jeg mit X-mål af her. Så flytter jeg min målliste over. Så kippen passer, og stjernen passer. Så sætter jeg mit X-mål af her. Det gør jeg også lige lidt længere ned her. Sådan der. Så skriver vi lige X heroppe.
Og så forbinder jeg punktet, jeg satte af her ved min kitlinje, der sætter jeg lige en cirkel, med punktet nede ved min stern. Og forbinder de to punkter. Det jeg har tegnet her, det er min midterlinje på min kæl. Så nu vil jeg godt tage dimensionen ind på min kæl. Der har jeg lavet sådan en masonitstrimmel, som er halvdelen af min kæl. Så nu kan jeg parallelt forskyde stregen her. Ud her. Og det samme vil jeg gøre på den anden side af stregen. Så har jeg fået tegnet min dimension på min kæl. Jeg skal lige have afsluttet den her nede ved stjernen. Der havde den en vinkelret afslutning her. Så har jeg fået tegnet dimensionen ind på min kæl. Hvis vi lige repeterer, så har jeg taget kibhøjden på den lave bygning, ført over til skæring med taghældningen på det høje bygning, og så har jeg ført den ned på min M1-linje, ført den over på min M1-linje herover, ført den ned i mit planbillede, så har jeg fået midterlinjen til min kæl, og så har jeg sat dimensionen af. Så har vi faktisk fået placeringen af vores kæl. Det næste, jeg godt kunne tænke mig at vise, det er, hvordan finder vi vores forkantrev oppe i vores sadelhang på kælen. Jeg går over her på min lave bygning. Der har jeg allerede lavet mit sadelhak her, så nu skal jeg have ført min forkantvand ned på min mållinje. Så jeg vinkler forkantvand ned på min M2-linje. Så skriver jeg R for rev. Så tager jeg min målliste. Den har jeg allerede brugt, så der finder jeg mit sternpunkt og mit kitpunkt. Og så sætter jeg R for rev af. Så tager jeg den over i mit planbillede her, lægger den på min mållinje, vender min stern og min kip, sætter R af her, flytter den en længere herover og sætter min R af. Så forbinder jeg de to punkter. Her vil jeg bare slå en streg her, og så stipler jeg den herinde, og slår en streg ud her. Så har jeg nu fået min forkantrem op til toppen. Jeg skriver lige R for rem herude. Så har vi fået placeringen af vores kæl herovre. Vi har fået placeret vores rem. Det var alt, hvad jeg ville vise for jer i den her video. Hvis I vil se, hvordan man opstreger selve kælen, så må I kigge på den næste video. Det var alt, hvad jeg havde for jer i dag. Hej!